er vigtigt. Altså det her, det er jo dokning nummer 100 i DOK 5, og det synes vi absolut, det skal fejres. Vi har mulighed for at dokke flere skibe, end vi kunne med vores eksisterende dokke. Og udover det, så har vi mulighed for at dokke skib med stor dybgang. Og det har vi virkelig benyttet os af i den her periode her. Mega godt gået, mega godt arbejde. De støtter virkelig op omkring hele Årskov Yard og de ting, vi gør. Det kan vi mærke som ledelse, men det kan vores kunder også godt mærke. At vi lykkedes med DOK-projektet. Jeg tror ikke, man skal tage fejl af, at hele processen den er ret omfangsrig for det hele taget at få dokken på plads og i drift. Og så det der med, at vi i hele taget bare er lykkes med at drifte den så godt, som vi er. Det giver os faktisk en position for ligesom at sige, at det her det kan vi, og vi tror faktisk på, at vi kunne bringe den et skridt videre til nogle andre udviklingsmuligheder, vi kigger på. I bund og grund skal vi stå op for den kvalitet, vi leverer. Vi skal stå op for levering til tiden. Vi skal stå op for kvalitetsarbejde med godt uddannede medarbejdere. Det er i bund og grund det, kunderne de skal forvente af os også i fremtiden.